God fredag aften. Det er mig igen. Det er det her pocketkamera. Jeg skal lige have prøvet min... skal have prøvet min lille shorts. Men lad os tænde noget lys. Min computer er crash igen. Så har jeg tænkt på at lave en video. Bare fredag aften, det er der brændende varme her. Jeg tror, det er derfor skærmen slukker. Den slukker simpelthen for at undgå, at computeren brænder sammen. Men skal lige have prøvet de der shorts. Jeg købte to par X-large little shorts. Af de her. Yes, jeg kan bedst lige optage video med det her. Men det her kamera optager altså lidt tydeligere video. Tror jeg da, uden for at gøre det, når jeg går tur og sådan noget. Skal lige have prismærker af og sådan noget. Nej, jeg købte to little shorts i large. Men de var så lille, lidt for små. Så havde de ikke large, hvis det var så i går. Jeg tænkte på at købe nogle flere. Men så skal jeg altså afsted til Lille nu, fordi de bliver så hurtigt udsolgt. Det er så 44 kroner, det er så ikke mange penge. Den her har sådan et Lidl-mærke her. De andre er så lidt mere lidt tyskeragtige. De er sådan gule, ikke lige min farve der. De er lidt for meget Lidl. Men de her, de er okay, det er bare sådan et Lidl-mærke. De er sådan lidt, de er lidt tynde i stoffet, kunne godt være lidt tykkere. Så det er også 44 kroner. 44 kroner, det er så, tænk mig, så de sikkert tjener penge på dem også. De er sådan lidt tynde i det hele her. Men det er jo billigt nok, hvis man købte 10 par eller sådan noget, så havde man altså shorts nærmest til resten af livet jo. Ej, så skulle det være nogle ekstra nogle af de blå her. Så jeg skal bare ikke have mere slik og chips og sådan noget. Så er jeg også lidt træt og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have. Jeg mangler ikke noget mad og sådan noget. Jeg har masser af mad og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle købe nede lidt ud over shortsene. Så vigtigt er altså ikke købe bare nogle andre nu. Køber nogen Nike. Så men lad os lige prøve med, at det er nogen jeg går med, når jeg sådan er halvvejs på vej i seng, som nu der ikke er sådan gået helt i seng, men alligevel er i seng. Når jeg ligger under min dyne og op og lige skal lave en video, så jeg går ikke og laver video i underbukser. Ikke sådan normalt. Som jeg meget ved tøj passer ikke, fordi jeg er så tabt på 30 kilo, så meget af min elastikker, mit undertøj er jo blevet udvidet alt for meget, og mit bukser blev aller blevet udvidet, dengang jeg var sådan meget større. Men jeg er jo sådan set ved at tage på igen nu. Jeg har jo taget 0,6 kilo på, jeg har nok også taget mere på de sidste mange dage, jeg har både spist chips og slik og mad og sådan. Så jeg er nødt til at komme tilbage til den der form for diæt, jeg havde. Så skal jeg i hvert fald ikke blive ved med at tage på, så må jeg gå på vand og brød eller sådan noget. Så lad os lige prøve det. Lige stille kameraet her. Så, og så må jeg lige, tage shortsen på inde i soveværelset. Så jeg sidder nede og tager shortsen på. Nej, når jeg går på gaden, jeg pludselig ikke går og råbe sådan højt nok. Det er fordi, der er så meget larm på gaden. Jeg er vant til, at den anden mikrofon på den anden er ikke særlig god.
det er så X-Lars, det her. Så de sidder sådan lidt bedre, kameraet står der. Det synes jeg er okay. Så de glider i hvert fald ikke med. De glider ikke med, ligesom de andre også lommer i. Så hvis jeg lige skal ud og tømme skraldespand, så kan jeg have min pung i lommen. Det kan jeg ikke med de andre der. Jeg behøver sikkert gå og råbe på gaden, fordi mikrofonen er bedre på det kamera end den anden, der er bare vant til det. Men det er jo billigt, altså 44 kroner. 44 kroner billigt. Det er sådan Lidl shorts i hvert fald. Så det ved jeg ikke, klokken er lidt i 8. Lidl lukker. Lidl lukker om 2 timer. Jeg ved ikke, om jeg skulle gøre det. Så skal lige have de der shorts her igen. Så på det der. Det synes jeg også bare gør det. Men så skal jeg bare afsted nu, inden jeg bliver for træt. Klokken 20.08, så skal bare have nogle gummisko på. Så kan jeg slæbe 2 cola med hjem. De er okay, altså hvis jeg ikke gør det, jamen så er de jo væk, jo. Det så skulle være lige, at der skulle lige være et enkelt par eller 2 ekstra, nu der er ikke så mange af dem. Så der var en sådan 10 par tilbage i går, det kan godt være, at der lige der ligger et enkelt par eller 2, men det skal være i ekstra. Jeg ved ikke, hvor koldt eller varmt der er derude. Så vil jeg tage bare den der jakke på. Så lad os gøre det. Jeg skal ikke have noget chips. Ingen chips at slippe med hjem, desværre. Jeg har ikke noget kage eller noget som helst. Man kan tage kamera med i lommen. Yes, jeg må lige lave en note. Med video. Jeg skal lige slukke lyset på mit forværelse. Det hedder et pocket kamera, om det er fordi, det er sådan lige lidt, man kan have i lommen. Man kan have, det er nærmest en skjortlomme.
venter det igen. Det er sådan, jeg har ødelagt. Det er sådan, jeg har ødelagt videohovedet. At den venter med, fordi jeg står på sådan en campingbord. Jeg skal nu så lige skrive notes. Men jeg skal også have sådan et GoPro, men det skal ikke være mere, ikke mere på det der kredit, der afdrag. Det skal heller ikke være mine sidste penge. Jeg bliver nødt til at have nogle kontanter. Så de der varme penge, 3.000, jeg bliver nødt til at gemme dem. Og YouTube penge, 3.000, jeg bliver nødt til at bare give dem, så have nogle kontanter til vinteren. Hvis der bryder krig ud og sådan noget i Europa. Så jeg bliver nødt til at bare bruge det der, alt det der, vi har kamera. Nu så bruge det indtil næste forår. Prøver X-Lars. Lidl. Sorts fredag. Yes. Men så lad os gøre det. Jeg skal lige have en tår cola, inden jeg går. Så kan jeg slæbe noget cola med hjem. Jeg har vildt mange ting i min taske, så jeg har så snart ikke plads til noget mad og sådan noget. Det var meningen, jeg bruger den her rygsæk. Til at handle med, men jeg har så mange ting i min taske. Jeg tænker også på at... Nå, det er sådan en taske, jeg skal bruge, når jeg tager afsted ind til København eller så. Så jeg vil godt have ekstra t-shirt, underbukser, sokker og kuglepind. Jeg tænker også på at have sådan en lille toilettask med barbergrej, sæbe, tandbørste og hårsampo og sådan noget. Og negleklip og sådan noget, så nu skulle overnatte et sted i dag eller to. Henter lige mit glas. Nej, man kunne godt være afsted et eller andet sted i dag. Man er ikke lige regnet for noget med nogen, og så bliver man inviteret til et eller andet der. Så har man ikke lige fået barberet sig. Eller man overnatter lige. Man overnatter et sted og sådan noget. Bliver inviteret til et eller andet overnatter. Og skal noget dagen efter det, så jeg kan lige trænge sig til at lige at blive barberet og vasket og sådan noget. Sådan en weekendtask, så jeg har t-shirt underbukser til weekends for data. Sådan en rejsetask, men jeg tror den skal være større end den her. Jeg skal måske stille et glas i køleskabet her, fordi det er på gennem sted nu. Inden jeg fortryder.